Hej, vi har valgt at dykke ned i synspunkterne på styreformer i det antikke Grækenland med hovedfokus på demokratiet. Det har vi gjort, fordi at demokratiet i dag er truet og kritiseret, og det kunne være spændende at se og udforske styrkerne og svaghederne ved demokratiet. Ja. Så vil vi så dykke ned i det antikke Grækenland og se om kritikken dengang af demokratiet, og se om der måske man kunne spejle den kritik, og det måske kunne være relevant til nutidens samfundsstruktur. Så slutter vi af med at perspektivere over på styreforhold og magtforhold i nutiden. Ja, det ved jeg ikke, om vi gør, måske. Men af de grunde har vi formuleret vores problemstilling. Hvordan var opfattelsen af de forskellige styreformer i det antikke Grækenland, og hvordan kan man perspektivere det over til nutiden? Vi har valgt oldtidskundskab og historie, fordi at vi dykker ned i nogle antikke tekster. Og så har vi valgt historie, fordi vi i form af ligesom projektet, så får vi noget historisk viden om, hvordan vores samfund er struktureret, og hvordan det var i det oldgræske. Og så giver det mening også meget metodisk at bruge historie som fag. Vi læser teksterne fra antikken ved hjælp af autopsi. Altså det er nogle levn, som vi læser. Ved hjælp af kildekritik for eksempel kunne vurdere, at Herodots forfatningsdebat ikke er kilde til hvilke diskussioner, der har fundet sted i det persiske rige, men i forhold til hans hjemstat i Grækenland. Vi har arbejdet deduktivt med teksterne for at få en bedre forståelse af afsender og tendens, og samt med socialkulturisk metode, og derfor har vi analyseret teksterne for at finde synspunkterne i styreformerne, og dermed har brugt historien som et perspektiv. Vores hovedkilde er Platon og Herodot. Styreformerne former sig fra kongedømme til oligarki, eller aristokrati til oligarki, og dernæst til folkevælde i ca. 605 år tidsregning. Der var en kolonisering, som havde en vigtig betydning for den økonomiske vækst, som boomede i Grækenland. Den økonomiske vækst gjorde, at det normale folk fik flere penge, og så gik det ligesom fra aristokrati til oligarki, fordi at der ligesom kom et andet magtforhold i regeringen, ikke? Det gjorde så senere, eller med hen ad tiden, så blev den her, kravet for, for fuld borgerskab, det blev ligesom sænket med, at man skulle have mindre penge til for at få fuld borgerskab. Og samtidig med det, så var der også en militærreform i 740 år tidsregning, hvor demokratiet så for alvor begyndte at træde til. Det var den militærreform gik ud på, at aristokraterne de blev skiftet ud med hoplitter i hæren. Aristokraterne havde de blev skiftet ud med hoplitterne i hæren. Hoplitterne, det var ligesom normale folk, og de fik så en større magt i samfundet. Forskydningen af den militære magt medførte så, at der ligesom kom forskydning af den politiske magt. Demokratiet i Grækenland var opdelt i 3 dele, eller magtstrukturen var opdelt i 3 dele. Der var jo embedsmandsrådet, det var 1200 embedsmænd, hvor 500 af dem var del af sådan 500-mandsrådet. 100 af de 1200 blev valgt til folkeforsamlinger, ligesom et repræsentativt demokrati, og 10 af dem her var så generaler. Resten blev valgt ved lodtrækning, og embedsperioden var cirka et år. Folkeforsamlingerne, det gik ud på, at der var 600 borgere, der mødte op, og det var alle, der ligesom havde fuld borgerskab, og det var mænd over 20 år med en vis indtægt. Altså de havde stemmeret, ikke? De mødtes 40 gange om året og blev indkaldt til det her møde blev indkaldt af 500-mandsrådet, og så var så 9 for det her 500-mandsråd, som så 9 tilfældige, som så ligesom styrede rådet. Møderne bestod af taler og debatter, og det endte ud med en afstemning. Det var ligesom vigtigt. Derfor var det så også vigtigt at være god til at diskutere og have god retorik, så man ligesom kunne få sin sag igennem, ikke? Herodot, han skrev en tekst om
tre perser, som har tre forskellige syn på forfatningstyperne, enevælde, oligarki og demokrati. De tre personer er Otanes, Megabyzanes og Darius. Om enevælde, der bliver der sagt, at det fører kun til tyranni, fordi selv den bedste mand bliver forgiftet af magten. Det siger Otanes. Megabyzanes, han er enig med Otanes om at sætte stopper for tyranniet. Darius, han er fortaler for enevælde. Han siger, at så længe det er den bedste mand, der er valgt, så er alting godt. Om oligarkiet bliver der ikke kommenteret lige så meget på. Megabyzanes, han siger, at det er kun naturligt, at det bedste råd stammer fra det bedste råd. Altså de kloge mænd skal så udvælge oligarkiet, ikke? Så det kun er de klogeste, der bestemmer. Der er jeg så mener, at under oligarkiet, der vil der opstå personlige fjendskaber, og folk vil gå mod hinanden, og i sidste ende dræbe hinanden, og til allersidst, så vil der så kun være én person tilbage, og så vil oligarkiet alligevel ende i en her dømme. Om demokratiet, der bliver der sagt, at når folket har magten, så er alle lige for loven. Folket gør ikke, hvad tyrannen for eksempel vil gøre. Men der mener der modsat, der siger Darius så, at når folket har magten, så vil der opstå korruption, og de vil så få som mål at ødelægge staten. Ja, og Megabyzanes, han siger, at hoben er ikke i stand til at tage beslutninger, fordi de ikke er lærte. Ja. Så kan man så sige, at demokratiet og monarkiet får mest taletid. Det kan måske også afspejles i, at det var de mest velkendte styreformer, der var i det oldgræske. Argumenterne imod demokrati går igen i Platons mening om hulelignelsen gennem Darius. De er alle enige på en eller anden plan til gengæld. Og der kan man så perspektivere til Aristoteles opfattelse af en blandingforfatning, eller til Polybos måske mere, hvor man ligesom tager både monarkiet, folkestyret og oligarkiet og ligesom blander det, så man får det bedste fra alle, ikke? Ja. Platon, han var også stor kritiker af demokratiet. Han mente, at demokratiet var kun bedre end tyranniet, rent faktisk. Skal jeg lige dreje lidt rundt her. Og det mente han, fordi at der er nogen andre, der er bedre end andre. Og de ufaglærte mennesker altid vil være for egoistiske til at regere. Jeg mener det der med, at der er nogen, der er bedre end andre, der mener han så, at dem, der ligesom er bedst, de vil få mindst ud af demokratiet, hvor dem, der er værst, de vil få mest ud af demokratiet. Der vil ligesom være en uretfærdig lighed, kan man måske sige, ikke? I hans idealstat, der vil det kun være de faglærte filosoferne, der reagerer. Man kan altså kigge på det som, at regenterne skal kunne nå til idéernes verden, hvis man perspektiverer det til hulelignelsen. Han mener, at det er uretfærdigt at behandle alle lige, fordi, som jeg sagde før, så er der nogen, der vil få, dem, der burde få mest, vil få mindre, og dem, der ikke burde få lige så meget, vil få for meget. Til sidst siger han, at altså, demokratiet, det er uden struktur og kaos af idealer. Så ja, han er ikke særlig stor fan af det. Jeg mener, at det vil få det værste frem i mennesker og ødelægge staten i sidste ende. Man kan perspektivere alle de her synspunkter til nutidens demokrati. Man kan fx kigge på Brexit, hvor man kan sige, okay, hvis det var nogle politikere, som var de faglærte eller filosoferne, som havde taget beslutningen, så ville England nok ikke have gået ud af EU, men fordi at det blev en afstemning, hvad kan man sige, sådan et direkte demokrati, som det ville være i Grækenland, så var der så en ufaglært pøbel, som ikke havde, ja, det er måske lidt at sige, men så var der i hvert fald nogen, som ikke som ikke var faglærte, faktisk ikke kloge nok til at tage den her beslutning, fordi de i sidste ende ikke rigtig vidste, hvad det var, de stemte for. Man kan også kigge på skat og SU og se, at altså, det er jo ligesom styret ud fra, hvor meget du tjener. Så der er en ulighed, men den ulighed er der for at skabe retfærdighed, ikke? Vi har en fejlkilde, det er, at for at besvare vi har kun valgt 2 tekster for at besvare vores problemformulering. Der har vi jo så ikke fået pøbelens perspektiv på styreformen. Der kan man så sige, at det er meget svært at finde tekster, der beskriver det. Ja. Konklusion, der har altid været en vished om,
hvilken styreform, der er bedst for samfundet. Eller ja, uvidshed om, at der har altid været uvidshed om, hvilken styreform, der har været bedst for samfundet. Og der er en gennemgående kritik af demokratiet i lang tid. Og kritikken bunder meget i, at der er en manglende tillid til det enkeltes individ til at kunne deltage i demokratiet. Ja. Jeg vil så også lige slutte af med lidt metode med at sige, at vi kunne også have brugt måske samfundsfag, og så old eller enten historie, og så taget en lidt mere samfundsmæssig vinkel, fordi vi selvfølgelig har i form af, at vi har demokratiet, har vi også noget samfundsmæssigt, men så vil vi ikke have den samme historiske dybde, som vi har fået. Ja, tak.